Ja, velkommen til programmet, hvor vi vil vise, hvordan man laver en papirflyver. Altså en flyver af papir. Man tager noget papir, folder det på midten, sådan. Og så har jeg snydt lidt. Jeg har lige fået et par gange ekstra. Og så kan I se, så er jeg faktisk godt i gang med at lave den ene vinge. Ja, sådan der. Og sådan der, ja. Det kræver virkelig gode fingerfærdigheder, men øvelse gør mester. Ja, man folder der, her og der igen. Og jeg folder en gang til, og til sidst, så folder jeg den en gang til. Ja, det er sådan, man måske ikke skal gøre, men princippet i det er til at forstå. Håber I nyder det.